set også gennem Lissabon-traktaten forpligtet sig på flygtningekonventionen. Migration is very high on the European political agenda, and it has been shown here by the previous speakers. And when something is a hot political topic, politicians tend to try to put policies in place. Det er jo altid vigtigt at have dialogen. Der er jo ingen tvivl om, at det er godt for os politikere også at have et fagligt fundament for at træffe de beslutninger, som vi træffer. At vi har noget viden om de her problemer, og måske også nogle vinkler, som man glemmer. Vi ved igen også, at helt afgørende for, om der så at sige kommer et plusstykke ud af det her, det er, om de her flygtninge rent faktisk kommer i beskæftigelse. Vi skal jo træffe beslutninger hver evig eneste dag, og der er det vigtigt, at vi træffer beslutninger på ordentligt fagligt grundlag. Hvis man forsker i noget, så må det vel være, fordi man er engageret i det, og så har man vel også et ønske om, at den forskning, man laver, på en eller anden måde kommer ud og bliver til gavn for de beslutninger, der skal træffes i vores samfund.